Jeg og alle sangerne, musikerne og dirigenten set frem til denne dag med stor forventning. Og så vil vi nyde tonerne af Grænsekornes genforeningskoncert for Sønderjyllandshallen i Aabenraa, som i weekenden også opføres i henholdsvis Nordborg og Haderslev. Så skal vi lige synge en fællessang. Og fællessangen, det er den, der hedder Det haver så nyligt regnet.